Her i Forsvaret er jeg ansat som konsulent og underviser i Institut for Ledelseorganisation ved Forsvarsakademiet. Forsvarsakademiet er Forsvarets universitet, og der er jeg i et institut, der primært har med ledelse at gøre, og derfor var det også interessant at undersøge, hvad mini-MBA'en var ved Probane. Jeg har ellers 28 års erfaring som leder i Forsvaret, hvor jeg har været delingsfører, kompagnichef og stabsfunktioner som leder. Men her er min første stilling som ikke leder, men nu skal jeg til at undervise andre ledere i, hvad ledelse er. Mini-MBA'en ved Probane blev valgt, fordi den tilbyder noget genbesøg af noget teori, jeg allerede har haft. Men her genbesøger den i en ny kontekst, i den politiske kontekst, hvordan verden er uden for forsvaret. Tidligere har jeg kun været kompetent i at snakke om det, hvordan det foregår inde i forsvaret. Men her vil med den her kompetenceudvikling, vil jeg også vide, hvordan foregår det ude omkring, hvordan taler man om det aktuelt nu i Danmark. Det er vigtigt for det danske forsvar at være en del af det danske samfund, og her har mini-MBA'en hos Probane været med til at give mig et netværk, hvor jeg kan legitimere, at vi er en del af det her, og på den måde få noget feedback, så forsvaret også kan høre på andre stemmer end bare de officielle. Det foregår som elektronisk e-læring, og pensummet er tilgængeligt, når man nu har tid. Det vil sige, at man kan studere, når man vil. Det eneste, der ligger fast, man skal planlægge i forvejen, er de 6 kursusdage og eksamensdagen. Resten af det kan man planlægge ind i sin egen hverdag. Og selvfølgelig for travle erhvervsledere er det en god metode, og det er selvfølgelig også en metode, som vi overvejer at vil bruge i forsvaret her på Forsvarsakademiet.